50 år, der har været lidt diskussioner og lidt grus i maskineri, men det er gået. Og det er godt lige sige, nu bliver du måske lige sådan lidt prins Henrik over, som det er kommet i anden række. Det er jo fint nok, at det her det er 50 års jubilæum, men det rigtige jubilæum, det er jo faktisk også, der startede i første klasse ude på Lyra. Det er fint med, at anden klasse og anden tredje klasse. Og prøv at høre, nu hedder vi 0. klasse. Prøv at høre, hvad klasse er vi 0? Jamen 0 er jo ingenting. Så nu hedder det, nu hedder det bare 0. klasse i stedet for børnehaveklasse. Så vi synes faktisk, at jubilæet i dag, det er lige så meget for os, der faktisk er med til at starte ude i Lyra i første klasse. Vi har også 50 års jubilæum i dag, og vi er lige nogen samlet her, der var det flere dengang. Og så blev jeg fuldstændig rigtig godt hernede i går. Jeg kan lige tage den med det samme. Der var sådan et spørgsmål, der var færdig med et indlæg, så var der spørgsmål. Og så var det en, der rækkede hånden op, og så jeg skulle lige fortælle om, hvordan det var i Lyra og sådan noget. Så siger han, havde I spansk rør? Og så tænkte jeg, ser man så gammel ud? Men så lukkede vi også for spørgsmål dengang. Men det, der faktisk lige slog mig i går, det var, at det er ufatteligt, at vi er blevet til noget. Det er faktisk ufatteligt, at også det startede ude i lave byer, at vi som så nogenlunde er kommet helt skændende igennem det her. For når man ser, hvordan det var derude i forhold til det i dag, tænk lige på, at hvis alle vores forældre, dengang var 49 elever, der var forældre og mere, de hjalp med derude, og de hjalp byggeriet her. Hvis alle vores forældre havde ydet en indsats morgen, middag og aften, så er det her jo aldrig blevet til noget. Så er vi ikke siddet her i dag og holdt 50 års jubilæum. Så det er faktisk rigtig meget af vores forældre, der er knoklet for, udover at drive deres liv som et landbrug, så hjælp vi fritiden hernede med det. Så stor tak for det. Så forældrene kan vi takke for rigtig meget ude i Lyager. Men det var lidt en sjov tid. Ja, man kan huske, lige for at tage nogle mere, jeg blev undervist også, at alle snakker om, at I blev undervist inde på gymnastiksalen. Vi er også nogle, der blev undervist inde på lærerværelsen. Jeg tror, at vi har mere fokus på at se, at vi kunne rydde lidt i lærernes papir og se, hvad vi skulle have i karakter, end hvad der egentlig blev fortalt om. Og det er rigtigt det med Aarhus, det er også blevet fortalt. Og det er jo fantastisk, at det kunne lade sig gøre i dag, at man bare købte et nyt et. Ja, lige nøjagtigt, det sejler. Avisen, kan I huske, at jeg der gik derude i højre fløj, der samlede man aviser ind, døgnevis, for at bare få det til at hænge nogenlunde sammen. I dag har man ikke mange aviser. Der er ingenting at samle ind. Men nej, nej, I kan købe et år alligevel. Undervis på lærerværelset. Der er en anden ting, jeg så lige er kommet til at tænke på. Alt var gråt dengang. Lærerne, de var tusse gamle. Det kan jeg så sige. De var tusse gamle dengang. Jeg husker, når jeg var 7 år i første klasse, lærerne, de var håbløst gamle. Det kan være 22-23 år. Og det gør så faktisk gældende igen i dag. Vi spurgte lige ud over klassen i går, og synes I, at jeres lærere er gamle, så råbte de alle sammen. Ja, så spurgte hvem, men synes ikke, at jeres lærere er gamle. Det var 4, der rakte hånden op ud af 60. Så jeg håber lige med, at du fik øje på, hvem det var, så gik ind med et ekstra karakter næste gang. Men det der med, at de var råbt, alt var simpelthen råbt. Altså, det var grå fløjelsbukser. Det var, at Henning Sjonsen havde sådan en grå jakke. Kirsten Nissens nederdel, han var grå. Og Anna Poulsens fløjelsbukser, de var også grå. Ja, for Nissens folkevogn, der var også grå. Ja, han kørte der. Både i Aarhus, i en svælderbrød i Aarhus, der kom den derude. Selv de fodformede sko var grå. Vi kan også se de billeder, der forlyer af jer. Det er også grå. Det var sådan en god tid. Det der Flower Power fra 74, det var rigtig til Lyra. Så kom vi jo hernede et par år efter. Jeg tror, vi kom i 3. klasse hernede. Ikke nok klasse første, anden og så 3. hernede. Og det var jo så takket være, at de forældrene, der havde hjulpet med at bygge i dag. Det var nok eller bygge dengang. Det var nok heller både i dag på grund af sikkerhed og jeg ved ikke, hvad moms dengang egentlig. Det var opfølgende dengang. Men der var i hvert fald mange ting, som kunne lade sig gøre dengang. Nu blev lige nævnt den der spritplikasse, der stod derinde. Det tror jeg, det var gået med arbejdstilsyn i dag. Det var sådan, når lærer kom ind, at de lavede de 30 kopier, så gik de sådan halvskæve. Det var en spritplikasse. Det var fedt til den dag. Sløjt og gymnastik, der havde man i samme lokale. Heldigvis ikke på én gang, men man brugte de lokaler. Husk, at det også ikke var til i går, at der var Henning Sørensen, han havde kontor lige til venstre. Det er også kommet til et eller andet smart rum nu. Og der, det er der,
Kender, der har vi jo været inde par gange her ved. Der var det også rys. Og jeg tror, som vi sidder ved Ingo Hans Sørensen, han røg, det er jo naturligt, at dengang i dag havde han været en del af afstraffelsen. Jeg havde også gennemt til i går, at han er vi fine skærmer og alt. Det er fint. Alle steder, højre og venstre. Dengang havde vi kliktavler. Har man kliktavler i dag? Okay. Nå, man siger bare, at hvis man havde det i dag, så er der bare nogle ting, der har begrænset sig. Kan I huske, når vi kunne vede sådan en svamp med vand, og så bare tyre den igennem lokale, og så ramme en af dem over i den anden side? Det kan man jo ikke, fordi man har fået i de der smarte tavler. Jeg kan også huske, når vi havde Henning Sørensen, så skolekrig, det var noget, man brugte de der krigstavler. Så hvis der så var det, at vi var lidt uopmærksomme, og det lige var faldet i snak med den anden ende, så kunne vi også lige tyre det igennem lokale. Det var effektivt. Det er da sikkert. Man må i dag. Det er ligesom det var før. Og da 9. klasse, der var vi så 6 drenge. Det var også fantastisk. Jeg troede faktisk, vi var første år, men allerede siger Gud, så er det jo jer. Det var en hård start. Men det var fint. Det var fantastisk. Så er der noget helt fantastisk, og det er faktisk en af grundene til, at jeg godt lige vil fortælle om det her. Det er, at udover alle de fantastiske oplevelser, vi har fået, så har vi faktisk i vores klasse fået et venskab, som efter 50 år gør, at vi anden juledag om 9.30 stadigvæk ses. Og der er meget, der bliver sat til side for, at vi kan mødes stadigvæk. Og det er også en af de ting, som det her det kan give, det er venskaber, som holder i mange år. Så det er med stor, stor stolthed, at man i dag kan være med til at fejre skolens 50-års jubilæum. Virkelig flot. Så for os, der har jubilæum i dag, 50-års jubilæum har vi i dag også til rigtig skole, når I alligevel er her. Gerne sige tak. Tak for Søren og Mette og lille hjem. Jeg er ikke sikker, at nogen af jer har taget på fyldt. Det var dansk bogen. Søren og Mette havde den det første og anden, og så kom lille hjem til det tredje. Jeg må ikke forklare os. Tak for Søren og Mette og lille hjem. Tak for de holdninger og meninger, der jeg har fået her og skal tage stilling til. Tak for livslange venskaber i klassen. Tak for skærmen, Christian Fiskud. Tak.